Det her er den første video i en serie af små ultrakorte videoer om, hvordan vi kan tilføje knapper til en scene og få JavaScript til at starte og stoppe en animation. Først skal vi sikre os, at vi overhovedet kan stoppe animationen. Hvis vi kigger ind i CSS'en, så kan vi se, at animationen er en del af vores bold. Så den eneste måde, vi kan stoppe den, er ved at gå ind og ændre direkte i CSS'en. Og det er ikke så lige til at gøre med JavaScript. Så det vi er nødt til er at tage de her dele, der handler om animationen, og få dem adskilt fra de her dele, der handler om boldens udseende. Det gør vi nemmest ved at lave en ny klasse. Vi kan fx kalde den bold animation. Og der tager vi så alle animationstingene op fra bolden og klipper dem, altså Command X, fjerner dem fra bolden, sætter dem ind i bold animation og gemmer dem her. Hvis vi så lige ser det, så ser vi nu virker animationen tilsyneladende ikke, fordi bolden har kun den ene klasse, bold. Men hvis vi lige kigger ind i inspektoren og tager vores bold og prøver at tilføje den anden klasse, bold animation, så begynder den at hoppe. Og hvis vi fjerner bold animation igen, så holder den op. Det er det, vi skal have vores JavaScript til at gøre. Det vil vi gøre manuelt her.